bare sådan en random grin over for Nina. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg hedder Louise. Og jeg hedder Melina. Og i den her video har jeg fået en ven. Oh my god! Nu kommer du! Er det nu, jeg skal komme ind, eller? Ja, det er nu, du skal komme ind. Kom, sæt dig her! Kom! Hun er med helt frivilligt. Det er Rebecca. Fik jeg de 100 kroner nu, eller bagefter? Shh, det skal du ikke sige. Den her Ja, jeg er totalt frivillig. I den her video, der vil vi lave vores månedsfavoritter. Min første favorit, det er den her deodorant. Den her rulle toiletpapir. Fordi jeg har været syg. Du er Stillet. Jeg er stadigvæk syg. Det kan man nok også høre på en Stakkels pige. Den har været min bedste ven. Nu kommer min første favorit, ikke? Fordi jeg har faktisk fået en MacBook i januar måned. Yay! Og det har været min yndlingsting i januar måned. Og prøv at se her, fordi jeg har nemlig opladning, og jeg kan også rigtig godt lide min oplader. Så Ellers skulle jeg ikke filme. nej, lige præcis. Jeg kunne ikke filme uden den her. Og nu Så kan jeg er faktisk rigtig det glad bedre for. lade sig gøre for os at lave videoer, fordi vi har denne her fantastiske computer. Men min anden favorit, det er mine natbriller. Og det er fordi, Det er at sådan en god ting. jamen, når man er på efterskole, altså så får lys om aftenen og sådan noget, så man bare bruger for sove, så kan man bare lukke det hele ud. Så jeg burde købe mig sådan en kort. Min anden ting, det er den her bog. Det er min dagbog. Yes. Og den er rigtig, rigtig god til at skrive alle de onde mennesker ned på Skovbo. At skrive dem, der er nogle Nina? nogen, og der tvinger mig til at være med i deres videoer ned. Min næste favorit, det er den her... Mustache. Ja, mustache ting. Lego, hun har brugt den rigtig blå? meget. Ja, den er. Den giver dig ikke blå farve, vel? Ej, det var lidt Min tredje favorit, det er den her fra Babylips, og den er rød. Min næste det er de her høretelefoner, fordi jeg kan lukke alle ude. Ja, det er igen det med natbriller og høretelefoner, ikke? Så. Det er den her bog. Ja, i bog. Nu, når vi snakker om Smil før, så har hun lige haft blå hår, så... Ja, hun er blå Mere hår. hende. Jeg fik den i julegave, og jeg er mega glad for den. Jeg tænkte, den her mascara fra det er fire Klinik, og den er... Jeg tror, den er vandfast. Den er rigtig god. Den næste ting, Du skal bare det er snakke. den her kop, som jeg har vundet i en danseturnering, fordi jeg har gået til dans. Isa Steps eller Marco. Er det den her? Jeg tror, det er den her. Når der Han, har med brun hår. Han er ikke? ordentligt lækker. Ja. Ej, jeg håber, han ser den her video. dansklærer. Nej, oh Ej, my det er god. lækkert. What? Så har du noget at kigge på. Jeg elsker Isa Steps, Lunes der var Lindgren, det er hende, der ejer danseskolen, det er hans mor. Ej, det er nice. Hallo, det er nice. Vi starter Jeg har til dans med Lina. Jeg har ja. gået til dans i hans kælder. Den samme som Jeg har også en Dove. Den her dufter så af granatæble, ikke? Den dufter lidt anderledes. Og Jeg føler, når jeg er med i YouTube-videoer på dansk, så bliver jeg bare endnu mere akavet. Det er min skovbo-trøje. Skrubber! Så I kan se, der er logoet. Kan I se det? Logoet er her, og så står mit navn. Det er jo slut. Det er de her tæppe. Det er bare sådan et sort tæppe fra Ja, det er Føtex. blødt. Det er rigtig, rigtig dejligt. Det er fra Føtex. Ude i Kloster. Det er den bedste favorit. det her, ikke? Det er den bedste favorit, jeg har haft hele den her måned. Ja, jeg kan Always. rigtig... Ja, always. Det er faktisk ikke engang løgn. Always, ikke? Ja, Jeg er så stolt. når man har sin menstruation, så er det rigtig godt at have dem her. Og Rebecca, hun har også en YouTube-kanal, så gå ind og tjek den. Og Melina og jeg, vi har også en fælles Snapchat, der hedder Louise Melina. Til vores næste video. Hej hej! Melina, vi er venner. Ja, hej. Det har jeg bare ikke. Hvad var det med de der penge der? Jamen, jeg skulle have penge for at være med i videoen. Ej, jeg tror bare, vi slukker nu. Ikke? Hej hej, godt liv alle sammen. Hej.